Oplever du, at dit barn har de her daglige nedsmeltninger med raseri, eller er enormt søvnig, selvom I sover rigtig meget, eller er I udfordret med mareridt, eller sengevædning, eller snorken, eller søvnopnø, eller at der er skæren tænder, eller at der suttes tommelfinger, eller suttes på håret, eller bider i negle, eller er I udfordret med, at der er reflux eller maveproblemer, eller er der bare kronisk åben mundstilling, eller er der udfordringer med åben bid eller dyb bid? Har I udfordringer med nogle udtaleproblemer, nogle lyde sådan som J og G og K, eller savles der meget, selvom man er ud over savlealderen? Eller har I fået udviklet et langt ansigtsform eller asymmetrisk ansigtsform? Så kan det rigtig meget hænge sammen med søvn og vejrtrækning. Og vi ved bare, at søvnforstyrret vejrtrækning er en enorm udfordring for vores helbred. Så muskulaturen i tungen og placeringen af tungen er enormt essentiel for vores optimale vejrtrækning. Så muskulaturen i tungen og tungens placering er enormt essentielt for åndedræt og søvn. Og det kan du høre meget mere om i mit webinar, hvor vigtigt det er at gøre en indsats her, og når det er, at vi gør det i en tidlig alder, hvor hurtigt vi egentlig kan rette op.